Hvad er den politiske ambition bag DGI som samfundsaktør? Vi har jo en vild ambition om DGI hver dag at gøre os umage med at udleve vores formål. Og i vores formål, der gennemstyrer det at være en samfundsaktør faktisk alle ord og det, der står mellem linjerne. Vi er jo foreningernes forening. Det har vi talt rigtig meget om de seneste år. Hvor vigtigt det er, at vi varetager foreningernes rolle, både ind i det foreningsudviklende arbejde aktivitetsmæssigt, men jo også ud i foreningens omverden. Og her er der bare noget vanvittigt interessant på spil, fordi virkeligheden jo hele tiden ændrer sig. Og hvis vi skal skubbe til nogle af de politikområder og områder, der er vigtige for folks hverdag, alt lige fra folkesundhed til folkeskole til stærke lokale miljøer, jamen så skal vi selvfølgelig tage samfundsaktørrollen på os, som vi altid har gjort. For vi har altid været en stærk samfundsaktør, og skal blive ved med at være det nu, men jo også i fremtiden. Og det betyder, at vi skal arbejde ret strategisk, fordi vi skal både eksekvere rigtig stærkt, meget lokalt og meget konkret, men vi skal også hele tiden være opmærksomme på de tendenser og de signaler, vi får fra omverdenen, for at gøre os fortjent til den rolle, vi har i DGI, i at støtte og udvikle vores foreninger. Det kræver mega tydelig ledelse, alt fra politisk ledelse, hvor vi sætter rammen for vores arbejde i DGI, og så til den daglige ledelse af ledere og medarbejdere i DGI. Det kræver tydelighed, det kræver også prioritering. Nogle gange tror jeg, at vi skal være bedre til at prioritere i vores organisation, for vi vil rigtig meget, men vi kan også gå endnu mere efter de områder, der har en stor effekt. God fornøjelse.